Jeg vil spille på at se mit hår, det her. Ja, ja. Ah, kommer ned, og så tager man lige den der håndring, jeg ved. Ja. Det her, det er jo egentlig meget afslappet. Ja, det er meget afslappet, for jeg kan ikke se lidt i sæler, jo. Hver gang jeg retter skuldrene, så klemmer jeg løg på. Jeg kan godt lide de blå bånd. De begynder allerede at strække ud. Jeg er kraftigt, at du ikke trækker dit ned. Nå, det er bare sådan, at jeg hopper bare sådan lige op og ned igen. Jeg er sød i. Ja, whatever. Okay. Ingen for kolding! Okay, hands up. Hands up, come on. Okay. Oh, that was funny. Oh yeah. Oh, det var ret godt. For jeg sad lige og vendte hovedet for at snakke med dig. Så går jeg bare med at kigge ud med lille. Åh, man. Nej, det kunne vi godt gøre igen. Nu må vi prøve den gynge der. Se hvad det er for noget fjern. Altså, var der en grund til, at båndene blev tyndere og tyndere og tyndere? Det gik ikke nok med stærk, mand. Hvad var det, guys? Fantastisk, mand. Fantastisk. Hiver de jo så lige ud i den anden der. Vi skal være vendt. Ja, det er det. Eller er det den der? Ja, vi skal gøre den anden. Så Ja.